Simon Poulsen, der var lidt af det hele i dagens træningskamp. Hvad er din udlægning af dagens kamp? Jamen, på trods af et alt for stort nederlag, så starter vi egentlig kampen rigtig, rigtig fint, og den første time er vi meget tilfreds med, hvor vi spiller helt lige op med Randers. Vi lykkes med mange af de ting, vi har trænet på, og ja, så er det selvfølgelig ærgerligt, at den sidste halv time, hvor vi laver for mange personlige fejl, og ikke holder det niveau, vi gør i den første time, og det ødelægger selvfølgelig lidt billedet på en fremragende time. Ja, en ærgerlig afslutning, men masser af plusser i de første 60 minutter. Hvad er det, der lykkedes så godt for os i den første time, hvis vi lige skal snakke om den? Jamen, vi har arbejdet meget på vores presspil, på vores lidt lavere forsvarsspil, når de brød igennem det første pres. Derudover har vi arbejdet på noget opbygningsspil og også noget på den sidste tredjedel, og de ting lykkes faktisk rigtig, rigtig godt i dag. Vi får bygget fint op. De har svært ved at sætte deres pres ind. Og derudover så får vi vel også kreeret en lille smule, og omvendt, som jeg sagde, så synes jeg også, at vores høje pres især stresser og render sig i nogle situationer. Ja, som jeg siger, så er det en kamp, der havde lidt af det hele, der er både plus og minus, og det er vel sådan nogle ting, man så kan tage direkte med på træningsbanen og arbejde videre med? Ja, selvfølgelig kan man det, men det er klart, mange af de mål, vi lukker ind i dag, det er personlige fejl, og ja, det skal bare bæres væk. Vi er godt og vel midtvejs i opstarten. Hvor står vi hen nu? Hvad skal der ske det næste stykke tid? Jamen, på trods af et stort nederlag, så synes jeg igen, at der er rigtig, rigtig meget at tage med, og jeg synes, at vi har flyttet os rigtig meget på de sidste 3 uger, så jeg er meget, meget fortrøstningsfuld.